Det gør det, for Ida får stadig nye veninder, og nye veninder, det betyder nye parmiddage. Og nu tror jeg jo ikke på sådan et helvede i bibelsk forstand, vel? Men hvis det findes, så er jeg ret sikker på, at det er et sted, der indebærer et brætspil, hvor du kan ende med at stå og mime køkkenredskaber foran 2 mennesker, du kun lige har mødt. Jeg vil virkelig ikke afsted. Jeg prøver altid at overbevise Ida, om jeg kan være med over Zoom, eller... Men hun vil have mig med. Men jeg gør det ikke let for hende. Og for mig ud af døren til en parmiddag, det er lidt ligesom at få et 3-årigt barn ud af døren. Der må hun stå sådan og holde fast i mig, ikke for at få mine arme ind i ærmerne på min frakke. Stå og berolige mig. Så, Frederik, så. Det skal nok blive sjovt. Henne hos Astrid og Theis. Theis er jo på alder med dig. Hvad siger du? Ja, der skal nok være chips. Bare rolig. Jeg sidder bare og surmuler i bussen hele vejen derude, ikke? Ida får sådan en medlidenhedsblikke fra de andre kvinder. Jeg kan også huske, da min var 33. Bare vent, når de bliver 40, så giver de slip på deres drømme. Det er som regel på vejen derud, jeg får sådan en lille liste af ting, jeg ikke må snakke om, hvis det skal være en god aften. Frederik, kan vi have en aften, hvor du ikke nævner, du overvejer at gå Caminoen? Altså bare... en. Det er dit projekt. Du får det aldrig gjort. Vi kommer endelig ud til den der villa-lejlighed ude i Brønshøj eller et eller andet, ikke? Theis og Astrid står og tager imod os i døren, og jeg kan bare med det samme se på Theis. Han kan heller ikke overskue det her. Som sin egen form for protest har han taget joggingbukser på. Men på vejen ind, der når vi lige at give hinanden sådan en lille blik af, at vi er allierede her. Den her aften, den skal ikke fungere. Hvis vi spiller vores kort rigtigt, så er det sidste gang, vi ser hinanden. Så træder man bare ind i det der hjem, ikke? Der er indrettet på sådan en måde, at lige meget hvor du kigger hen, så kan du bare se en Kai Boye-snabe. Som velkomstdrink sætter limoncello spritz. Fordi det var en forlænget weekend i Firenze for 9 år siden, ikke? Inden det blev for turistet. Hele aftens tema er italiensk. Vi skal ikke engang spise ved spisebordet, der er dækket op sådan ved en køkkenø, hvor vi sidder på bare stole fra Hey. Eller Theis sidder i sin gamerstol, ikke? Men ellers. Og så får vi ellers bare serveret den ene pastaret efter den anden i sådan nogle Royal Copenhagen-tallerkener, som Astrid bare sidder og bliver mere og mere nervøs for at blive ridset, fordi at Theis og vi begge to sidder og kører vores skaffel trodsigt rundt. I den der cacio i peppe. Vi siger ikke et ord til hinanden. Vi har aften lige, hvor vi gerne vil have den. Men de vil jo gerne have det til at fungere, ikke? Så Astrid sidder og prøver at starte samtaler. Frederik, Ida fortæller mig, at du er rigtig glad for fodbold. Det er Theis jo også. Nej, det ser jeg ikke længere. Stoppede med her i forgårs, faktisk. Nå, men det var da ærgerligt, for Theis og jeg havde ellers snakket om, at I kunne sætte jer ind og se Champions League, når I havde spist op. Jamen, det er vel bedre end at sidde her. Kom, Theis, vi går! Og på vejen i tv-stuen kan jeg høre Ida tale engelsk bag min ryg. I don't know why he's acting this way. Usually he's such a sweet boy. Vi kommer ind, ikke? Og så ser jeg lidt af den der fodboldkamp, og nu hvor vi er alene, så kan vi godt udveksle en høflighed. Theis spørger måske, vil du have en whisky? Og der bliver alligevel sådan lidt imponeret. Må du gerne få det om onsdagen?
Han trækker bare på skuldrene, mens han skruer låget meget forsigtigt af flasken. Når proppen skal op, så hoster jeg lige indover. Og sådan en whisky sætter jo gang i snakketøjet, ikke? Theis får måske nævnt, overvejer faktisk lidt Caminoen her til sommer. Derfra er alt tabt. Vi ser slet ikke den der fodboldkamp. Vi sidder bare og hyggesnakker. Vandregrej, ikke? Hvad for nogle sko skal man have? Skal man også have en stav? Og så er det med, at vi kommer løbende ud i køkkenet til pigerne, sådan helt varme i kinderne, ikke? Sådan, Ida, Theis siger, at det ikke skal noget i morgen, så jeg kan faktisk godt sove her, hvis det er. Så man får en ny dum ven, der hedder Theis.